Og her har vi jo så Fransen i aktion. Fransen, det skal så siges til daglig, så synger han popmusik og det der var... Ja, Kim Larsen klassiker. Men lige nu så er han så kommet ud i min gamle bil. Så jeg håber lidt på, at han vælter, så jeg kan få en solgt. Det var sgu da det nemmeste. Men det kan man jo ikke helt finde ud af. Ja, han kan da lige køre den hund ned, så er den færdig med at køre. Vælt nu. Kom nu på mig! Jeg fandme da ikke til at få solgt en bil nu om dagen. Men jeg havde lige håbet på, at den blev solgt der.